debattør og iværksætter Martin Thorborg. Han giver på Facebook en ordentlig svada til nutidens unge, som folk går og siger er stresset. Skal vi lige høre her, hvad Martin Thorborg blandt andet siger. Måske mange unge, som er bange for at blive stresset. Må du være det der stress, ikke? Undskyld, jeg siger det. Hold nu fucking kæft. Altså, der er alt for meget klønk og ævl, altså for at sige det, som det er. Alle de der politikken læser, der sidder og tuder over alle dem der synes, det er stresset. I stresser at være unge, ikke? Så drop der Instagram og alt det der glamour-lorte liv og få det væk. Undskyld, altså, jeg nogle gange bliver bare irriteret. Ifølge Martin Thorborg, så er det en ukritisk holdning til en forløjet verden på de sociale medier, der giver stress. Det liv, man ser på Instagram og alle de steder, jamen det er glansbillede. Altså, jeg kender flere af de der YouTubere, og de er nogle søde skravl, mange af dem, når det kommer til stykket. De er rollemodeller, når de sidder bag deres skærm. Men i virkeligheden er det ikke en skid veganer eller vegetar. De sidder og hedder pepperoni-pizzaer og har svært ved at få livet til at fungere. Martine Brumsberg fra Ringkøbing, du er nærmest blevet sådan en slags fast ungdomsdebattør. Du går i 3.G, og du kan snart kalde dig student. Og så har du også en holdning til mange ungdomsemner. Er det rigtigt, som han siger her, Martin Thorborg, at den stress, som unge oplever, det er noget, de skaber selv, fordi de er så afhængige af de der forskellige elektroniske meningsdannere? Altså, der er ingen tvivl om, at der er noget af det, der er selvforskyldt, fordi vi for det første også lægger rigtig meget pres på os selv i forhold til, hvad vi gerne vil have, at vi skal præstere. Men jeg mener ikke, at det nødvendigvis har noget at gøre med de sociale medier. Mest af alt fordi, altså nu er det også noget, vi har hørt rigtig mange gange. Altså, han kan ikke tage patent på, at det her, det er nyt. Altså, for det er det ikke. Det har vi hørt nu, jeg ved ikke, i 3 år eller et eller andet. Løftet pegefinger. Ja, lige præcis. Og altså, nu har vi efterhånden forstået, at det ikke er naturligt at have guldøjenlåg, og jeg ved ikke hvad, det ved vi godt. Altså, vi er ikke dumme. Vi ved godt, hvordan det fungerer, og vi har taget det ind i vores, altså, vi overvejer det virkelig, når vi sidder på vores sociale medier. Ja, hvordan vil du beskrive den ændring, der er sket med unges kritiske holdning til de sociale medier? Jamen altså, der er sket en ændring i forhold til, at vi er langt mere kritiske, når vi sidder på de sociale medier. Vi ved godt, hvad der er sandt og hvad der er falsk. Og vi ved også godt, at når vi sidder i hvert fald min generation, altså jeg frygter faktisk, at det for de yngre er lidt noget andet, fordi de endnu ikke har lært det. Og det handler om digital dannelse. Det er jo heldigvis noget, der også er på skoleskemaet mange steder, hvilket er godt. Men i hvert fald for min generation, der gælder det bare, at vi har lært, at man ikke skal stole på alt, hvad man læser og hører og ser, også på de sociale medier, især på Instagram, fordi det er så nemt at manipulere med. Og på den måde har han selvfølgelig ret i, at ja, vi skal være kritiske, og vi skal måske også en gang imellem lukke ned for de her medier. Det er vi altså også blevet rigtig gode til, og jeg synes, det er at gøre et problem mod noget, der ikke er et problem, og han er lige et par år for sent måske, faktisk. Altså. Det kan det være, du skulle ringe sig til. Og Martin Thorborg, han har så også et bud på, hvad der kan give bedre mening i livet og mindre stress. Find nogle mennesker at være noget for. I det øjeblik, du begynder det, så begynder dit liv at give mening. Så slapper du af, så ved du, du gør en forskel i denne her verden. Det kan være i forhold til klimaet, det kan være hjemløse, det kan være sultne børn i Afrika. Det er fuldstændig irrelevant. Det kan være at hjælpe dine kammerater. Så begynder du at finde dig selv, og lige pludselig, så giver livet mening. Når livet giver mening, slapper du af. Når du slapper af, så begynder du at lære dig selv at kende noget bedre, og lige pludselig finde ud af, fuck, det er det, jeg vil lave. Og det kan være, at det slet ikke er værksætter. Det kan være, at du skal være folkeskolelærer. Det kan være, at du skal være guide på Ibiza. Who knows? Men der er kun én til at bestemme det, og det er dig. Og der er kun én, der har skylden, hvis det går galt. Det er fucking også dig. Martine Brumsberg, er det rigtigt, at det er det enkle liv, som for eksempel det at hjælpe nogen, som vil give mening for mange unge? Altså, han har ret i, at det giver mening til ens liv, at man hjælper andre. Selvfølgelig, og det er jeg kun enig i. Problemet er bare, at du kan ikke bare basere dit liv på, at nu vil du ud og hjælpe nogen, eller være guide på Ibiza, eller hvad det er, han siger. Han har ret i princippet om det, men selve sådan at kan leve det fuldt ud, det fungerer jo bare ikke i vores samfund. Altså, man skal jo betale sin skat, man skal jo sørge for at betale sine regninger, man bliver nødt til også at gøre noget ud af sit liv, og så er der også bare mange unge, hvor det giver mening for dem, at de får en uddannelse. Altså, jeg drømmer selv om at få en uddannelse, det er der mange af mine klassekammerater, der gør, og det synes jeg, det er helt fint. Stressen følger bare tit med, og så kan man jo så diskutere, om det er fair, fordi at hvis du virkelig er god til noget, og virkelig brænder for noget, så burde det ikke være en byrde at skal gå igennem et uddannelsessystem, ligesom det er det i dag. Men det er jo fordi, og det er jo en helt anden diskussion, men den synes jeg faktisk i bund og grund er meget vigtigere, og det er, at vi lægger alt for meget vægt på, jamen hvad kan du i matematik, og hvad kan du i fysik, selvom du måske faktisk bare skal læse dansk på universitetet. Altså det er jo også det, der giver stress, det er, at du ved, at det er dit karaktergennemsnit for alle fag, der betyder, om du kan komme ind på drømmeuddannelsen. Men måske dit talent faktisk ligger et enkelt fag, og det enkelte fag er det vigtigste for den uddannelse, du gerne vil have. Altså det er jo sådan noget, der skaber stress. Og det kan vi snakke om. Det vil jeg rigtig gerne snakke om.
Og så kan man altid sige, at i sin fritid, det er der også mange unge, der gør, der er frivillige. Altså, jeg er også selv frivillig og laver frivilligt arbejde og alle de her ting. Det giver mening til ens liv, men du bliver jo nødt til at have et arbejde. Du bliver nødt til at få en eller anden form for uddannelse. Du kan ikke bare rette igennem dit liv og sige, nu vil jeg gerne hjælpe børn i Afrika eller sådan noget. Så skal du være umådelig heldig. Altså, du skal være virkelig heldig for, at du kan få lov til at leve et liv på den måde. Og det er de færreste, der får lov til det. Altså, det synes jeg, det lyder meget, meget privilegeret. Og det er på en eller anden måde også lidt, det er lidt nemt for ham at sige i bund og grund. Altså. Og lige til allersidst, Martine, hvis du skal kigge på, hvad der giver dig usund stress, altså ikke bare almindelig stress, fordi man lige skal nå noget, men hvad giver dig usund stress? Jamen, det er helt klart, når jeg selv lægger opgaver over på mig selv, som også nogle gange er unødvendige. Altså for eksempel, så ved jeg jo godt, at jeg skal lave mine afleveringer, og jeg skal gøre de her ting, men det er tit, at jeg ligesom er sådan, jeg skal også vide noget om samfundet, jeg bliver også nødt til at følge med, og jeg bliver også lige nødt til at gøre det her, og jeg brænder vildt meget for det her, og så vil jeg gerne have læst den her bog, og jeg skal også lige have skrevet det her, og der tror jeg nogle gange, mit problem er, at jeg koncentrerer mig med for mange ting, og glemmer lidt, at jeg har faktisk... Altså, jeg har for eksempel et sabbatår forude, hvor jeg kan gøre alle de her ting. Jeg behøver ikke at gøre det hele på de sidste 7 dage i 3.G. Og det er nogle gange lidt, at jeg skyder mig selv i foden ved at lægge for mange opgaver på mig selv. Og det tror jeg generelt, at unge, der sådan gerne vil mange ting, de er nogle gange gode til også at vil mange ting på kort tid. Og det er bare ikke altid den bedste måde at gøre det på. Jeg vil i hvert fald ønske dig en rigtig god studenterfest, når du kommer dertil, og et rigtig godt sabbatår. Tak.